Undervejs i mit arbejde med Fanefjords Skovhave er jeg flere gange blevet gjort opmærksom på, at man på Fejø har gang i et ret fantastisk projekt. Jeg har derfor taget en tur til Fejø for at undersøge, hvad det er, det går ud på, og for at finde ud af, om vi her på Møn kan lære noget af Fejø, når vi taler om permakultur og grøn omstilling. Den første, jeg møder på min tur, er Anne Winther, der sammen med sin mand tilbage i 2008 var med til at starte Fejø Permakultur og Omstillingsinitiativ. Jeg hedder Anne Winther, og jeg bor her på Fejø sammen med min mand. Har vi købt et tidligere husmandssted, og vi flyttede til Fejø i 1997. Fejø Permakultur og Omstillingsinitiativ er et initiativ, som vi var en gruppe, tre husstande på Fejø, der tog i 2008. Og det tog vi jo efter, at vi havde haft snakket om de her ting med, hvad skal der til, for at Fejø bliver en bæredygtig ø. Og det er jo i kendelse af, at vi er nødt til at arbejde sammen. Og vi er nødt til at have et udgangspunkt, hvor vi ikke skal ligesom diskutere, om vi har en miljøkrise, om vi har en klimakrise, men at det ved vi bare, at det har vi. Og så har vi også som fælles grundlag, at vi ved, at vi skal gøre noget ved det. Altså, vi skal gøre noget ved det der, hvor vi er. Hvis man ser byrådet, så arbejder man med det der. Hvis man har en køkkenhave, så arbejder man med det der. Hvis man har nogle tagflader, så sætter man nogle solcellepaneler op osv. osv. Man arbejder med det der, hvor man er, ud fra de interesser og kompetencer og livserfaring, som man har. Mik og jeg, siden vi tidligt i vores forhold, der har vi haft en drøm om at komme til at bo ved vandet. Og jeg har selv haft en drøm om at kunne få ejerskab over noget jord og komme tilbage til jorden, fordi at jeg er vokset op på en bondegård. Og det fik vi så muligheden for, at vi kunne købe det her sted på Fejø med et tidligere husmandssted med et jordtilliggende på 8,9 hektar. Og det første vi gjorde, det var, at vi omlagde det til økologi. Og det har været hele mit liv, der har jeg haft en vis skepsis over for den udvikling, der har været inden for fødevareproduktionen. Den primære fødevareproduktion, og sådan set også, hvordan vi alt muligt med fødevare. Men så må man jo, walk the talk og be the change og alt det der. Så vi har haft dyrket jorden. Vi har haft dyrket jorden her på Fire Retreat i et træskift med kløver, der samler kvælstof, hvede, der er en kvælstofkrævende afgrøde, og så enten ru eller byg eller havre, som er en kornsorter, der ikke er så kvælstofkrævende, og så med kløverudlæg, og så har det kørt sådan på den måde der, og det gjorde vi i 7 år, og det var en stor personlig tilfredsstillelse for mig, at jeg fik ligesom hænderne ned i mulden, og ja, jeg fik nogle erfaringer med, hvad der kan lade sig gøre, og hvad der ikke kan lade sig gøre. Men vi har jo aldrig levet af det. Det har jo ikke været vores levevej. Det har jo været en hobbyvirksomhed, kan man sige. Ikke? Vi var alligevel enige om, os der stiftede, at økologi er ikke nok, i forhold til, hvis vi tænker, at vi gerne vil have, at der skal være en jord at leve på for vores efterkommere, og at de skal have et godt liv. Jeg har al respekt for økologi, det er slet ikke det, men hele det regenerative element, det er ved at komme ind i økologien nu, men det var det ikke i 1997, og det var det heller ikke i 2008. Og det at forstå nødvendigheden af kulstoflagring og regenerativitet på alle niveauer, det hjælper permakulturen os med, og det skal til, hvis der skal være en jord at leve på for vores efterkommere. Og det skal også til, at der ikke er nogen ligesom unikke løsninger. Altså løsningerne på alle de kriser, vi har, klimamæssigt, økonomisk, sundhedsmæssigt, soil erosion, altså alle de kriser, som vores civilisation på jorden er udsat for nu. Der findes ikke én løsning, vi skal gøre sådan og sådan og sådan. Det bliver nødt til at blive løst lokalt. Altså, vi kan ikke her på Fejø have de samme løsninger, som man har på Sumatra. Vi her på Fejø, vi kan ikke have de samme løsninger, som man har på Vesterbro.
Så derfor så er det vigtigt, at folk går sammen de steder, hvor de bor, og så sammen udvikler de løsninger, som er nødvendige for den lokalitet. Jamen det startede vi så på, vi var 3 husstande, og det første det var jo så at finde ud af, hvad er permakultur. Så vi har været på ekskursioner, og vi har lavet research, og jeg har selv taget det her permakultur design certifikat, PDC, som er en global, altså permakultur, det er jo noget, der findes i næsten alle lande i verden, så det er et verdensomspændende fænomen. Og der er alle steder, der er de her 72 timer, som typisk bliver udbudt som 2 ugekurser, og 15% af curriculum, det er lokalt, men de resterende 85%, det er standard, som man så formidler til kursisterne. Og der er et system over hele verden, hvor man uddanner og træner lærere til at kunne formidle det her, sådan så man både får en forståelse af, hvad er det, der ligesom truer menneskeheden på jorden, fordi planeten den vil nok blive ved med at være her nogle milliarder år endnu. Men menneskeheden er på en forkert kurs. Så dels at man forstår, hvad det er for nogle udfordringer, vi har, men at man så også får noget inspiration til, men hvordan kan man så gribe det an, der hvor man er. Permakultur er en helhedsorienteret designstrategi. Hvad er så det? Det betyder, at ved hjælp af nogle designredskaber, som tager udgangspunkt i en bestemt etik, og nogle bestemte principper, så kan man sikre, at kulstof bliver lagret, og at menneskers behov bliver opfyldt med de ressourcer, som findes. Og permakulturens etik, jeg siger det altid på engelsk, care for people, care for nature, recycle, surplus, men det handler jo om, at vi skal tage vare på, så det er jo ikke, fordi vi ikke ligesom skal skabe noget i permakultur, og det er ikke, fordi vi ikke skal have nogle mål, og det er ikke, fordi vi ikke skal have nogle succeser. Men basis, det er at tage vare på. Altså det er virkelig, virkelig vigtigt at forstå, at vi tager vare på os selv, vi tager vare på hinanden, vi tager vare på naturgrundlaget, vi tager vare på alle levende væsener, når vi arbejder med permakultur. Og det vil jeg jo så påstå, at det er dybt spirituelt, men så kan jeg godt sige det, så kan jeg få nogle diskussioner med nogle andre permakulturister, fordi permakultur, det hviler på et naturvidenskabeligt grundlag, og det har ikke noget med spiritualitet at gøre. Så, og det er jo dejligt, at der er plads til forskelle og diversitet i denne her bevægelse, som hele tiden udvikler sig, hvor da det startede i Australien med Bill Mollison og Alan Thorngren, der var det jo det her med fødevareproduktionen, der var i fokus. Da vi så kom op i 90'erne, så var det, permakulturblomsten. Altså alle, hvad med uddannelsessektoren? Hvad med sundhedssektoren? Hvad med al vores infrastruktur? Hvad med byplanlægningen? Hvad med, land stewardship? Hvad med, hvad med alle de her ting? Er permakultur ikke med det? Jo, fordi det er helhedsorienteret. Det der bare er, at du kan jo kun designe noget, som du har ejerskab til. Jeg kunne jo sagtens komme og sige til byrådet i Lolland Kommune, nu skal I bare høre, nu laver vi et design over, Lolland Kommune, sådan så Lolland Kommune bliver regenerativt og bæredygtigt, og vi går bare i gang. Vi skal lige have nogle embedsmænd op på nogle taburetter her, så går vi i gang. Men jeg har jo ikke ejerskab til Lolland Kommune, så jeg kan designe det, som jeg har ejerskab til selv, eller som jeg har ejerskab til sammen med nogle andre. Ja. En helhedsorienteret designstrategi, der tager udgangspunkt i menneskers behov. Vi startede 3 husstande, og så er der så kommet flere og flere til. Så stiftede vi en forening, og man kunne sagtens være med i netværket omkring foreningen, hvis man ikke ligesom tegnede medlemskab. Det koster 100 kroner om året at være medlem, men det er fordi, så har man det CVR-nummer, så har man en bankkonto, og så kan man, som selvstændig juridisk person
tage nogle initiativer, så man ikke er afhængig af, at så skal det ligesom hænge hos Anna og Mik, eller så skal det hænge hos Kai og Anita, eller hvad. Så har man en selvstændig juridisk person. Og den organisation er vigtig for at få sådan nogle initiativer her til at kunne, hvad hedder det, vokse og udvikle sig. Og ja, det vi ville med det, det var, at vi vil gerne være en del af løsningen, frem for en del af problemet. Det er jo klart, at vi er en del af problemet stadigvæk på rigtig mange måder. Men vi tager også fat i at være en del af løsningen gennem de initiativer, som vi så tager med hensyn til permakultur og grøn omstilling. Både i vores eget liv, men også på øen med kurser og arrangementer og udstillinger og altså you name it. Det, vi har lavet så mange forskellige ting og gør det stadigvæk. Vi har også en fin lille logo her, som er ved husene. Dem, der er medlemmer af foreningen, de kan have sådan et skilt stående ved deres hus. Og så betyder det, at man kan komme ind og snakke om permakultur og omstilling og bæredygtighed ud fra det, som den familie eller den husstand nu har taget udgangspunkt i. Det er vigtigt, at sådan et initiativ her kan rumme al den forskellighed, der er. Sådan så der ikke er nogen, der stiller sig op med en pegefinger og fortæller de andre, hvad de skal gøre, eller hvad der ville være bedre, at de gjorde. At man har simpelthen fuld respekt for, at de initiativer, som mennesker tager i deres eget liv, eller sammen med andre, det er det, som der er det rigtige for dem på det tidspunkt, med de behov, som de har, og med de ressourcer, som de har på det tidspunkt. Så det, vi har fælles, det er formålet for vores forening. Og formålet i, vi har jo vedtægter i en forening, det er at være et forum for viden og udveksling og diskussioner og ligesom forståelse af, hvad permakultur er, og at man så også kan få støtte til at tage nogle forskellige initiativer i fællesskab. Nu har vi taget et initiativ med den helbredende have. Der har foreningen jo været en kæmpe støtte og opbakning til, at at vi har kunne løfte sådan et fælles initiativ. Og der er jo mange, jeg ved ikke om der er mange, men der er i hvert fald nogle stykker, som så har taget det her PDC, og der er nogle stykker, der også har arbejdet med at komme videre med diplomet. Altså ikke fordi, at, at teorien har nogen betydning i sig selv, men fordi, at en dybere forståelse af, hvad man laver, kan være nyttig, når man netop er praktiker. Så hvad kan man sige, der bliver arbejdet på både et praksisniveau og så også på et forståelsesniveau, både inden for permakultur, men også inden for organisation. Fordi her de sidste for 3 år siden, der besluttede vi så, at vi ville bruge sociokrati som vores organisatoriske model. Det er meget vigtigt at forstå, at hvis permakultur skal kunne udfolde sig, så kan man ikke bruge, det var jo Einstein, der sagde, at man kan ikke løse de problemer, man har med de samme redskaber som dem, der har skabt problemerne. Og mennesker har haft tendens til at etablere sig i hierarkier. Sådan, så der er nogen, der ligesom er bedre eller højere eller har mere magt eller hvad ved jeg end andre. Men denne her helt flade sociokratiske struktur gør jo, at denne her gensidige respekt bliver fremmet rigtig, rigtig meget. Og at man får kendskab til, hvad hinanden rent faktisk gør, i stedet for at man er optaget af, hvad man selv gør, og så skulle alle andre til at gøre. Altså det er jo Tante Sofie om igen, ikke? Hvis alle bare var som jeg, så gik det nok til sidst. Og den har vi nok, en fli af alle sammen. Jeg har i hvert fald. Men det er vigtigt at være opmærksom på det. Så derfor har vi denne her flade sociokratiske struktur, som vi også er ved at lære at kende. Altså det er en læreproces. Det er vigtigt at forstå. Der er hele tiden et næste skridt, og man bliver hele tiden bedre. Hvordan omsætter vi permakultur til praksis her på Fejø? Det gør vi jo på en mangfoldighed af måder, afhængig af hvem vi er, hvor vi bor og hvad for nogle erfaringer vi har. Og der er jo altså alt fra selvforsyning af grøntsager til erhverv, der har at gøre med salg af naturoplevelse og stilhed og produktion af økologisk æblemost og sætte vindmøller op og solceller på taget, ligesom på den fysiske del.
Og så er der, på den sociale del, der arbejder vi med dragedrømning, dragon dreaming, og nu her også de senere år sociokrati. Så er der nogen, der er kunstnere, de arbejder med at integrere regenerativitet og natur i deres kunst. Der er nogen, der arbejder med naturbegravelser. Nogen, der har multitoiletter, opsamler urin, på den måde sparer på vandet. Der er mange af os, der har regnvandsopsamling. Det er jo vores haver og vores huse og vores hverdagsliv og vores samarbejdsmåder og vores også måde at forstå døden og livets afslutning på. Det er hele vejen rundt. Vi har, og det er så igen der, hvor respekten kommer ind. Altså, der er en, der lige er startet på det der med at tisse i en spand, ikke? Og synes, at det er fuldstændig fantastisk, at det her urin, hun opsamler, at det er jo den aller bedste gødning, man overhovedet kan bruge i sin have. Så kan det jo ikke nytte noget at ligesom være bedrevidende, og altså, skulle det nu være noget? Fordi det er der, hun har startet, ikke? Den måde, vi er organiseret på, det er jo, at vi er organiseret i arbejdsgrupper. Altså, nogen arbejder individuelt med det, som de nu er optaget af. Andre arbejder sammen med nogen i nogle arbejdsgrupper. Og det er jo så den arbejdsgruppe, også i den sociokratiske struktur, som er ansvarlig for det, som den arbejdsgruppe gør. I det her tilfælde, Permakulturfonden Fejø. Og vi har ikke nogen sådan fælles målsætning om, at i 2021, der skal vi nå det. Altså, det er hele tiden en organisk proces, der udfolder sig med respekt for det, som hinanden laver. Nu er vi ved at have denne her del med økonomi og jura og organisation. Det er jo heller ikke noget, som os, der er i arbejdsgruppen, altså at vi har nogen professionel baggrund for at gøre. Så det er ligesom det der med humlebien, den ved ikke, at den ikke kan flyve, så derfor så flyver den. Så vi gør det, vi tror på, også hvor vi så får opbakning fra, altså nu har jeg ringet rundt til potentielle bestyrelsesmedlemmer, og alle synes jo bare, at det er så rigtigt og så godt et initiativ. Altså, og at det, sådan nogle initiativer skal der bare være, altså i alle lokalsamfund, sådan så at vi tager, magten over pengene tilbage, og vi selv investerer i vores lokalsamfund. At vi ikke bare investerer ligesom i vores eget liv. Altså, det skal man jo gøre, og det skal man have respekt for, og det skal man ikke tage fra nogen. Men at vi så skaber et fællesskab, hvor vi så i fællesskab investerer i vores lokalsamfund. Og så gennem vores fællesskab og de samtaler, vi har, der kan vi definere retningen. Fordi alle de unge mennesker, det er jo så også noget, vi har gjort i Fejø Permakultur og Omstillingsinitiativ. Vi har tiltrukket mange yngre mennesker, der har bosat sig på Fejø, og det er jo så baggrunden for, at vi også er blevet flere og flere gennem årene. Og de skal have nogle steder at bo, og de skal have adgang til noget jord, som de kan dyrke, dem af dem, der vil. Og de skal organisatorisk have nogle cirkler, som de kan bevæge sig i, hvor de støtter hinanden i at gøre det her. For det er jo klart, at der er nogen, der vil stille kritiske spørgsmål, og det er også vigtigt. Men de kritiske spørgsmål er man først klar til at ligesom svare på, når man har fået opbygget sine ressourcer, når man ligesom føler, at man har sine egne to ben at stå på, og man kan vise en køkkenhave frem, eller man kan vise nogle solceller på taget frem, eller man kan vise en naturcampingplads frem. Buckminster Fuller, han har sagt, build it and they will come, ikke? Så i den opbygningsfase, der er det vigtigt, at man har mulighed for at være sammen med nogle ligesindede og støtte hinanden i det, som man bygger op. Og så er man klar til at tage imod alle mulige kritiske spørgsmål og tv-hold og hvad ved jeg. Altså, når vi kommer til permakulturprincipperne, så arbejder jeg jo med dem alle sammen. Og så arbejder jeg jo med dem
som de nu dukker op og er hensigtsmæssige, der med lige præcis det, som jeg laver. Beskæftiger mig med. Og så, når jeg så får stillet spørgsmålet, sådan, hvad er permakulturprincipperne? Der er 72, men de kendteste er kogt ned til de 12 principper, som Allan Thorngren har ligesom kogt det ned til. Og der er det ene af dem, det her, det er det med etching effects. Altså at forskellige områder frugtbare gør hinanden. Og så er der jo produce no waste. Altså man skal sørge for, at man skaber nogle systemer, hvor man ikke skal hele tiden transportere noget væk. Altså når det er en have for eksempel, hvorfor er det så vigtigt at køre alting på genbrugspladsen til en eller anden central komposteringsting, som ligger langt væk? Hvis alle havde en, det har jeg fra Søren Ryge, hvis alle havde sådan en 1x1 kubikmeter grenkvas i deres have, så ville vi ikke have nogen udfordringer med det der med, at bierne måske er ved at uddø. Altså hallo, det kan gøres. Det er ikke særlig svært. Produce no waste. Sørg for at få det, tilbage i omløb. Opsamle ressourcer. Altså alle mulige ressourcer, som du kan opsamle. Om det er regnvand, eller om det er viden, eller om det er madrester, eller hvad. Altså sørg for at få det opsamlet, og så få det sat i omløb, og få det brugt. The problem is the solution. Det er jo sådan helt koan-agtigt. Fordi altså, man løber jo altid ind i, hvor man tænker, hvad fanden er det her for noget? Undskyld, nu kommer jeg til at bande. Altså, hvad er det her for noget? Altså, man opfatter det som et problem, og man kan ikke ligesom komme igennem en passage, og der er noget, der spærrer for det. Så at løsningen på, hvad det er, det ligger i det fænomen selv. Det er meget interessant at arbejde med. Og så er der, altså skab dig et overskud, altså når du dyrker noget, så vær klar over, at det har en værdi, så behøver du ikke at købe det i brusen, og så sparer du transportomkostninger til det her projekt kommer hen i, hvad det nu er for et supermarked, du plejer at købe dine ting. Altså, hvis du har nogle krydderurter, så lav nogle små bunder og lav en lille bod ude ved vejen og hæng dem op, sådan så at det kan komme andre til gode. Og så kan du også, altså her har vi gaveøkonomi, men folk de vil gerne lægge nogle mønter i en kop, eller de vil gerne komme og hjælpe en time med at luge eller putte vinduer eller et eller andet. Så sørg for hele tiden at være klar over, at du skaber noget værdi. Altså hvis det nu var, at der sad nogen rundt omkring og så det her på Møen, eller hvor det nu kan være, og ligesom blev inspireret, hvad for nogle råd vil jeg så give konkret til, at man kommer i gang? Og det første, man starter med at gøre, det er, at man starter med at tale om, hvad man gør, og hvad man ønsker at gøre. Og så findes der nogle coachingformater for eksempel. Man kan lære rigtig meget også af økosamfundsbevægelsen. Der har jeg mine coachingformater fra, for eksempel. Ikke? Så man kan ligesom hjælpe og støtte hinanden i at få gang i noget regnvandsopsamling, eller få gang i noget indsamling, opsamling af noget urin, eller få lavet en film, eller få skabt en festival. Man kan jo gøre alt muligt. Så er det vigtigt også, at der er nogen, der tager PDC. Fordi det er meget, meget nemt at gøre sig klog på noget, man ikke aner noget om. Og så kan man virkelig blive uvenner over det, og sidde der og diskutere, og jamen altså, jeg har hørt, og sådan. Så sørg for, at der er nogle stykker, der har taget noget PDC, og sørg for at tage en abonnement på Permakultur Danmarks tidsskrift. Sørg for at læse det. Altså hold jer opdateret om, hvad der foregår. Altså ikke alle mulige ting, men bare sådan lidt løbende, at der er sådan lidt inspirationsdryp af noget konkret, der kommer udefra. Og så være åbne over for de uenigheder, der måtte være i gruppen, sådan så at det bliver set som en ressource. Altså et af principperne i permakulturen, det er etching effects. Og når to mennesker de er uenige,
jamen så har den ene jo den holdning, og den anden har den holdning. Og så er der jo et område her imellem. Og det er i virkeligheden et meget, meget, meget produktivt område, det der er mellem to forskellige holdninger og standpunkter. Så det sådan at udforske det, i stedet for at slå den anden oven i hovedet, eller ligesom prøve at vinde, det er en meget vigtig strategi at forstå, at vi skal være her alle sammen, og finde ud af, hvordan kan vi så være det. Gå i gang der, hvor du er. Tal med nogle andre. Have respekt. Altså udvikle respekt for, hvad hinanden siger og mener. Sørge for noget uddannelse. Og så selvfølgelig stift en juridisk person. Altså nu er det nemt at stifte en forening i Danmark. Og forstå, at det er vigtigt, at der er nogen, der så påtager sig den administrative udfordring, det er at lave det fucking regnskab og afholde den fucking årlige generalforsamling. Gør det til en fest. Altså, if it ain't fun, it ain't sustainable. Anne gav mig en spændende liste over personer og projekter, som er en del af omstillingsinitiativet på Fejø, og som hun synes, jeg skal tage rundt og besøge, nu her mens jeg er på Fejø. Den første på listen er Jette, der har Bed & Berries. Jette har en skøn have med sit parcelhus midt på Fejø, som hun er godt i gang med at transformere til et frodigt spisekammer. Det er et virkelig inspirerende projekt, der er et rigtig godt eksempel på, hvad man kan få ud af permakulturelle metoder i en helt almindelig have. Jeg hedder Jette, og jeg har haft det her hus siden 2011 her på Fejø. Og jeg har arbejdet med læreruddannelse, og nu er jeg ellers gået på pension og skulle så have noget at rive i. Og jeg synes, almindelige fritidshuse var for kedelige. Her kunne man blive medlem af et miljø og et fællesskab omkring permakultur, som lidt er en vision. Jeg har arbejdet meget med dannelse i forhold til samfundsudvikling, så det ser jeg lidt som sådan en fremtid, at flere mennesker skal have mulighed for at gå og rode med jorden, større eller mindre, hvad man nu har lyst til. Så jeg gik i gang herude på permakulturvis, og det betyder, at græsplæner, det er ikke noget, man holder alt for meget af. Man lægger noget pap på jorden, og så hentede jeg noget tang, og så lagde jeg det på. Jeg købte i august, og så lå det der i løbet af efteråret, og så begyndte jeg at grave. Og så det første bed her, det er sådan blandet bær. Der er rips og solbær og tajbær. Majbær der, og så har jeg indhegnet haven med aroniabær, som jeg er vældig praktisk som hegn, men samtidig er en super sund bærsort, og som oprindeligt stammer fra amerikanske indianere. Og de trives, selvom ukrudtet vokser op imod dem, der kommer rigtig mange bær på. Dem kan man så bruge til saft og juice og hvad man ellers har lyst til, og så kan man blande det med nogle andre bær. Og så har jeg plantet blåbær omkring de store stedsegrønne der, fordi det er lidt samme jordbund, så det passede fint, at jeg også anlagde dem rundt omkring der. Så det var sådan forhaven, og jeg arbejder stadigvæk på at udvide, men der skal hele tiden skaffes pap. Det har jeg ikke så meget af, så det går sådan lidt langsomt. Men nu kan vi gå igennem huset, og så om til den anden side, hvor jeg også har anlagt tre store bede ved hjælp af pap og tang og masser af udgravning. Her er samme princip, der var ingenting, og så lagde jeg pap og tang. Og det bede til venstre, det er
Det er bær og æbletræer og et kirsebærtræ. Og her har vi et morbærtræ, som jeg er ret stolt af. Det trives vældigt. Og der kommer bær på også. Og så har jeg plantet nogle blomster her, fordi det er det, man ser umiddelbart, når man sidder inde i stuen også. Og så herovre, der har vi et tredje bed, som er lidt interessant, synes jeg. Det er nemlig flereårige spiselige, jeg vil ikke kalde dem, en blanding mellem urter og grøntsager. Og det, der er sjovt, det er, at de gror simpelthen, selvom det er tørke. Altså det er lidt problemet her, har været de sidste par år. Det bliver alt for tørt. Og det er utrolig svært at holde liv i de almindelige grøntsager, som jeg har over i et højbed. Det bed der, det trives uden kunstvanding eller noget. Der er kørvel, og der er, ja, så er salvie. Ja, så er der karryplante og jordskokker. Og her om bagved er en peberrod. Ja, så er der masser af mynte. Så beskyttes de lidt af et kirsebærtræ. Og så er der også nogle hindbær. Ja, samtidig så bliver jeg lidt overrasket, når vi kommer her til juli, hvor meget det alt sammen fylder. Fordi når vi starter i foråret, så ser det sådan meget organiseret ud. Men vum, så bliver det større. Da nabogrunden skulle rives, altså der rev de huset ned, og så tænkte jeg, så må jeg hellere, skaffe mig grunden, fordi så er jeg sikker på, at det bliver, at det ikke bliver brugt som losseplads eller noget andet. Så den har jeg, det er så min vilde mark, som jeg har fået indhegnet for, man kan se, det er en vild mark, det er lidt organiseret. Så har jeg lavet nogle højbede her, og herhenne for enden, har jeg så mit nyanlagte hyggelbed, og det er en god ting. Jamen hyggelbedet, det består i grene, man lægger i en bunke, sådan et stykke op, og så kommer man noget opgravet græstørv ovenpå, så det ligesom kan fylde nogle af lufthullerne ud, og så er der lagt til sidst et lag kompost på. Og så har jeg plantet græskar der. Og jeg kan se, de tre græskar, det er simpelthen de største, jeg har. De trives utrolig meget. Og de kræver jo masser af plads, så det er rigtig fint at få dem til at gro ned af den der. Men ligesom meget, alt muligt andet, så skal det jo virkelig vandes for at trives heromme. Men der er perspektiver i sådan en hyggebed. Jeg har en masse af grene rundt omkring i bunker i haven. Nu er det rimelig stor have, så man kan skjule det lidt under træerne. Men til næste år, så skal jeg have flere hyggebede herude på min mark. Fordi det kan jeg bare se. De trives langt bedre end noget andet sted. Der ligger et stort tykt lag kompost nede under plastikken, og så håber jeg at kunne plante til efteråret. Jeg har planer om, at jeg skal udnytte, at der er et hegn, så der skal være nogle vindruer langs det hegn der. Fordi de må da have godt af alt det sol. Og så er der jo nødebuske, det er der også langs med hegnet, og der er to valnødtræer, så proteinerne også kan komme med i ligningen. Det er jo fremadrettet en vision om en bedre verden i tættere kontakt med jorden og med menneskene omkring. I virkeligheden så handler det jo om at være mere bevidst om stedets betydning og blive mere forankret.
Sikke et dejligt sted, hun har der på Bed & Berries. Tænk, hvis alle parcelhushaver var indrettet på den måde. Den næste, jeg skal besøge på Fejø, er Lene. Lene har været med i omstillingsinitiativet i mange år og taget sin passion for permakultur med på sit arbejde. Lenes projekt er et vidunderligt eksempel på, hvordan man kan arbejde med permakultur der, hvor man har indflydelse og mulighed for det. Lene arbejder på et bosted for voksne og unge med særlige behov. Jeg hedder Lene, og vi befinder os på Bosted Solvang, som er et bosted for unge voksne og unge med Prader-Willi-syndrom, som meget kort fortalt er, at man har en voldsomt stor udfordring med mad, og så har man typisk også en meget forskellig grad af autisme. Jeg har arbejdet her i snart 10 år, og har været med til at introducere vores perma-projekt her, fordi jeg selv er meget perma-interesseret, og er med i FIRE Permakultur Omstillingsinitiativ. Så jeg har ligesom flyttet videre, udbygget min have derhjemme til Solvang her, talte med Karin, chefen, om ikke det var en god idé, at vi skulle have noget permakultur. Det var fint, hvis der er nogle beboere, der vil være med, og det var der jo. Så vi arbejder meget med, det er meget forskelligt, hvad beboerne er med til. Der er en arbejdshest, som elsker at køre hestemøg og vinde jord og ud og hente tang ved stranden. Og så har vi en, som er specialist i at fjerne klisterbånd fra papkasser. Og så har vi en, som er leveringsdygtig i pinde. Hun afbakker pinde, som vi bruger i drivhuset, og vi bruger dem som skilte og ud til vores fortryllede skov. Hun laver perleplader. Og op i Koks, der kan vi få lavet, det er en del af aktivitetstilbuddet her på Solvang, en butik med brugskunst, og der bliver snedgrædder lidt, og der bliver strikket lidt. Der kan de levere skilte, hvis vi bestiller skilte. Eller mange lange vævede eller knyttede bånd, som vi måske bruger nogle gange. Stallen er et andet tilbud, og så vi leverer selv vores eget hestemøg. Og tangen, det er jo en ø, så det er jo nemt. Så vi har faktisk alt det, vi skal bruge lokalt. Vores vision med permakulturen her på Solvang, det er det med, at det er nemt at forstå, at man giver tilbage. Vi tager, og så giver vi tilbage. Og vi kan godt lide at tanken om at lave vores egne fødevarer. Nogle ting kan være en udfordring. Vi kan jo ikke bare have jordbær, selv gulerødder. Vi kan jo ikke bare have det frit tilgængeligt, fordi så bliver det simpelthen spist. Så det skal planlægges lidt ekstra, hvor de i gods øjne farlige ting skal være, og hvor de ikke skal være. Drivhus er aflåst, for eksempel. Og så snakker vi meget om det der med ikke at bruge mere, end vi giver, og med dem, som er ude. Ikke? Og de er meget interesserede i planterne, og hvad kan de, og gud, kan man spise en blomst? Det er selvfølgelig også lidt, fordi det kan spises, men det er også, de får også de der aha-oplevelser, okay, og det er jo alligevel sejt. Og så gider de faktisk godt at luge, for det har de sagt helt fra starten, at det gider de i hvert fald ikke. De gider alt andet end at luge, men det gider de faktisk godt. Så skal man så være lidt specifik omkring, hvad der er, der skal luges, og hvad der er, der ikke skal luges specielt. Men de går ind i det med liv og sjæl, og det nærmer sig, at vi går ind i vores andet år nu med det her permakulturprojekt, så det er ret nyt stadigvæk, men det er ved at være en fast del af aktivitetstilbuddet, og de ved, at onsdag og torsdag, der er der avedag, og hvis man har tid, er man med. Og nogen sætter tid af til det. Jeg vil med hver torsdag i 2 timer eller sådan noget, ikke? Så det er dejligt. Den måde, vi arbejder med det på her på Solom, permakulturen, altså det, vi startede hjertet i projektet, kan man sige, det er skovhaven nede i hjørnet. Og tingene vokser ligesom ud derfra. Så har vi 2 lange hukkelbede, som ligesom hænger sammen med, og hvor vi kan låne planter fra og vækste op det ene sted og flytte over det andet sted. Og vi har en løgcirkel, og som også med tiden, den der ligesom i den modsatte ende af skovhaven, så de er meningen, at de sådan lige så stille skal vokse sammen. Det er næsten nået hinanden. Og det er sådan, vi har kørt lidt 1 år ind imellem også, og vi husker at tage frø hvert år. Og det er jo også sådan en lille åbenbaring, at man faktisk, hvis du har den ene plante her, så næste år kan du lave 40. Det gør man
40 planter fra én plante. Jamen, prøv at se alle de små frø. Det er også en læring, altså, og det er noget, der virkelig giver noget. Det er som at prætte vilje, at meget er godt. Så at én kan blive til 50, det er jo et mirakel. Det med skovhaven, det gør jo også, at vores hugelbed her, det gør jo også, at vi kan dyrke nogle ting, som man ikke kan få hos købmanden her, og heller ikke nødvendigvis hos købmanden i Nakskov. Som er lidt anderledes. Og første år, der var vi ret vilde, og vi var måske også lidt for vilde, for der var mange ting, beboerne bare overhovedet ikke har lyst til at spise. Og så det har vi blevet bedre til at rette lidt ind efter. Og nogle af tingene vil vi bare gerne have, og kommer det aldrig til at spise, men så kan det komme til på personale, i personalesalaten, til personalemøder. Men sidste år for eksempel bider. Vi havde de mest fantastiske bider i alle regnbuens farver. Nej tak. Så de flyttede med medarbejdere hjem og sådan. Ja, så det ikke går til spilde. Vi har nogle gamle højbede, som står tæt på boligerne, hvor vi så skal overveje, hvad der er i. Men der er krydderurter, og de kan få lov at stå. Altså lige nu der er de næsten groet til i persille, fordi vi skal lige vente en uge mere, før vi rydder op, så vi kan tage frøene. Men derudover, så er der jo et blomsterhav og et bihav derovre. Det er fantastisk. Og det, at man er planter, som de kender fra deres mormors have, rent faktisk kan spises, det har også været sådan øjenåbner for dem. Og det var man taler om i gamle dage, og der havde man ikke, og der brugte man, og der gik man ud en aftensmad og høstede med en kurv og tog grøntsagerne til det måltid. Og nu kommer de jo rigtig meget tit bare lige fra køleskabet. Ikke? Om onsdagen for eksempel har vi lugedag, der prøver vi at i vores gange, der dækker vi af med pap først, og så smider vi ukrudtet ovenpå. Og det er lige et øjeblik, ser det jo lidt tjusket ud, men dagen efter, to dage efter, så er det jo, kan man se, at det rent faktisk dækker af, og så man sparer en masse arbejde. Man lægger det bare der, hvor man fjerner det, og så går det i cirkulation igen, og hjælper med at holde det andet ukrudt væk, sammen med lidt tang og lidt pap. Så der er mange ting, som de begejstres over i det små. Wow, altså. Jeg bliver helt varm om hjertet af at høre Line fortælle om alle de værdier og de mange gode oplevelser, den lille skovhave giver for dem, der bor på Solvang. Alt det, der kan komme ud af et dyrkningssystem. Mit næste mål er Kernegården. Den er ejet af Kaja og Anita, men de desværre er ikke hjemme i dag. Men Anne har lovet mig, at hun gerne vil vise stedet frem og fortælle lidt om, hvordan Kernegården arbejder med permakultur. Nu er vi jo så kommet ud af Hjortemosevej, og her har vi Kernegården liggende. Kernegården er en ejendom på ca. 15 tønder land, og den er blevet drevet økologisk lige fra start, og der er etableret mosteri og cideri og tapascafé og gårdbutik og økologisk bondegårdsferie. Så det er sådan en virksomhed, der er sammensat af mange forskellige enkeltdele, og de har produktionen liggende her på Fejø, så det er en produktion, der sådan er håndværksmæssig og ikke industriel. Så her på Kernegården, der går man hele vejen med at dyrke cideræblerne og presse dem ude i cideriet og gære mosten og tappe det og sætte etiketter på og simpelthen hele pakken på Kernegården. Så har Kernegården også en vindmølle, eller der var en vindmølle, som Kernegården så købte og overtog. Og det betyder, at hele ejendommen er CO2-neutral. Men lad os gå indenfor og se på gårdhaven.
Så hvad hedder det her? Vi er så kommet ind i gårdhaven, hvor der er små hyggelige borde og parasoller, så man kan få dejlig skygge. Og her kan man få kaffe og hjemmebagt kage og tapas og alle mulige, hvad hedder det, økologiske lækkerier om sommeren. Ja. Og så herover der har vi jo så her har vi så indgangen til gårdbutikken. Og nu er det jo desværre sådan, at Kaja og Anita er i København i dag og sælge varer. Så lige præcis i dag er her lukket. Men ellers kunne vi jo have kommet ind. Har vi så cider æbleplantagen, hvor der sammen med andre cider æble økologiske cider æbleplantager på Fejø er så basis for at den her økologiske æblecider bliver fremstillet. Og det er jo også noget som, er blevet opbygget over nogle år ved at der er en forening af æblecideravlere, og Kai har været den der har forsynet dem med viden om hvad det er for nogle franske æblecider-typer, som det er hensigtsmæssigt at vokse, eller at dyrke i sin æblecider-plantage. Så der er flere æblecider-plantager rundt omkring på Fejø. Det er sådan i Danmark, ifølge Danmarks Naturfredningsforening, at vi har cirka en 0,5% af vores samlede land, som ligger hen som vild natur. Så det vil sige, at Danmark det er jo en stor opdyrket park. Og ifølge Danmarks Naturfredningsforening, så skulle vi gerne op på 20% vild natur. Og noget af det, der bliver genskabt som vild natur, det er de her såkaldte paragraf 3-områder, hvor man så ikke må dyrke, og hvor man ikke må kunstgøde, og man må ikke andet end bare at lade det ligge hen. Og det vil sige, at det plante- og dyreliv, der er her lokalt, de får nogle rigtig gode vilkår for og have brugt det sted som levested. Sikke et dejligt sted på Kærnegården. Nu kører jeg tilbage sydpå for at mødes med Katarina, der sammen med Diego har et lille lokalt pasteri. Jeg hedder Katarina, og jeg bor her på Fejø. Det har jeg gjort i 3 år, snart 4. Jeg bor her sammen med Diego, og vi har et pasteri sammen her på Fejø, hvor vi laver økologisk frisk pasta på frost. Og vi forsøger ligesom at bruge så mange lokale råvarer, som vi kan, og arbejder ud fra en masse idéer om, at vi ikke vil have for meget madspild, og vi jeg bruger økologiske råvarer og også råvarer fra små lokale producenter, som ligesom har lidt de samme værdier som os. Vi prøver at bruge lokale råvarer så meget som overhovedet muligt, fordi vi gerne vil støtte lokale producenter. Vi er jo selv en lille lokal producent, som egentlig går op i det håndværk, det er at lave pasta. Og det ved vi også, at de andre små lokale producenter gør. Så det handler egentlig meget om det der med, at man går op i det, man har med at gøre. Vi bruger mel fra en producent på Sydfalster, og han er en fantastisk fyr, som ligesom bare går rigtig meget op i at lave nogle ordentlige gode råvarer. Så det er meget det. Altså, så er der også et bæredygtighedsperspektiv i det, at der ikke bliver fløjet alt for meget med vores råvarer og den slags. Det er spændende med lokal mikroproduktion. Måske det er fremtidens model for fødevareproduktion. Den sidste, jeg skal møde på min tur i dag, er Lotte. Lotte er billedkunstner og arbejder med permakultur og spiritualitet, både for sig selv og for bæredygtige fællesskaber. Jeg hedder Lotte Rosenkilde, og jeg kom til Fejø i 2005. Den måde, jeg arbejder med permakultur på, det er... Altså, når jeg er kunstner, jeg er billedkunstner, jeg skriver, jeg laver teater, jeg laver i virkeligheden rigtig mange forskellige former for udtryk. Og det vil sige, den måde, jeg arbejder med permakulturen på, jamen det er jo meget ud fra den kunstneriske synsvinkel, den kunstneriske skabelse.
Og så er det rigtig meget ud fra, jamen fra det indre. Altså fordi noget, som egentlig ligger mig på sinde og har gjort det rigtig, rigtig mange år, det er altså dels at kende mig selv som menneske, og dels vores bevidsthed måske som samfund, som menneskehed. Altså der er meget splittethed i dag i vores samfund, som jeg oplever det. Og i enkelt personer, jeg kan mærke den i mig selv, altså splittethed mellem det ene og det andet. Og der er for mig egentlig en meget vigtig del, det er at bringe det ind i en balance, ind i en helhed. Altså denne her, jamen egentlig forbundethed med mig selv, med naturen, med andre mennesker, med verden. Og jeg vil nok egentlig tage den et skridt videre, altså den der med, at jeg oplever ikke bare, at vi er forbundet med naturen. Jeg oplever, at vi er natur, altså vi er fysiske, vi er sanselige, og vi er ånd. Altså jeg tænker, det er helt grundlæggende, det vi er. Vi er natur, vi er ånd. Og det på en eller anden måde at gøre mig det bevidst og udtrykke det og udveksle det med andre, det er rigtig meget omdrejningspunktet. Og det vil sige, at det udtrykker sig jo både i altså sådan selvindsigtsprocesser, der kan være alt fra lige at skrive dagbog til meditationer til vision og brainstorming, alle mange ting i mit eget, og så kommer jo denne her, hvor det udtrykker sig i det kunstneriske, fordi jeg så også bruger mit kunstneriske udtryk til både ligesom at få noget på plads i mig selv, og så udtrykke det, altså ligesom lad det komme igennem mig, og så lad det komme fysisk ind i verden. Altså det er jo egentlig den der sådan fra det åndelige og ind i det fysiske på en eller anden måde. Og i og med det fysiske egentlig måske også ind i et socialt felt. Ikke altid, men ofte så bliver det jo som det næste. Det bliver så dele i en gruppe, som måske igen har ringe i vandet ud i en større helhed. Så der er jo meget den her med, jeg er her som individ, men jeg har også som del af et fællesskab, og jeg har som del af en større helhed. Og så det med at være et skabende væsen. Altså, og jeg oplever jo meget at være et skabende væsen som kunstner, men jo i alle, altså, vi skaber jo alle sammen hele tiden. Altså, og vi kan skabe et fællesskab, vi kan skabe en konflikt, vi kan skabe en urtehave, men grundlæggende så skaber vi hele tiden. Og så er spørgsmålet jo egentlig, jamen, hvad kommer vi ind af bevidsthed i den skabelse? Grundlæggende, jamen den følelse, den fortælling, den oplevelse, jamen den vil jo afspejle sig i alt, hvad jeg gør. Og hvis jeg føler mig splittet, hvis jeg føler mig adskilt, jamen så er det frygt, så er det vrede, så er det konflikt. Hvis jeg føler mig som en helhed, forbundet med eller simpelthen værende, jamen så er det jo det, jeg skaber ud fra, så er det det, jeg handler ud fra. Der kommer egentlig til det med at lytte. Altså virkelig lytte ind af i mig selv, til min indre visdom, min indre kilde, til Gud, universet, altså kald det, hvad du vil. Men den der dybe indre stilhed, lytning, hvad er det dybest set, der sker her? Og den går jo så egentlig også videre ud i, jamen, lytte til den anden, lytte til kredsen i fællesskabet, lytte til naturen, mærke, hvad er det, der sker. Og der ligger utrolig meget visdom, der ligger utrolig mange svar, der ligger utrolig meget kærlighed i den proces. Der ligger også sorg, der ligger smerte, der ligger mørke skygger, som
bevidstheden jo så kaster lys på. Så der er også noget skræmmende i processen, men dybest set er det en utrolig smuk proces. Det udtrykker sig i drømmefanger, i labyrinter, i runer, i årstidsfejringer. Men hele tiden egentlig det der med, jamen, den der kraft at bringe den ind i verden. Fysisk gør den. Altså netop det der, altså fordi når jeg nu siger, at vi er ånd og vi er natur, så er det jo ikke noget, der er adskilt. Altså vi er jo ånd ind i det fysiske. Vi er bevidsthed, vi er livskraft ind i det fysiske. Det er ikke noget med, at en gud, der sidder deroppe, eller noget materie, der er adskilt fra en sammenhæng. Altså, det er fuldstændig vævet ind i hinanden. Og det at bringe mig selv i kontakt med det, det at være med til at bringe andre i kontakt med det i et fællesskab, for eksempel ved at fejre solværv, ved at fejre jævndøgn, så er det jo en måde at bringe det ind i det fysiske på, bringe det ind i et fællesskab. Stå i en kreds, synge, lytte, have et bål, så er vi sådan med elementerne, altså det er jo meget også en del af det fysiske, ikke? Med jorden, vandet, ilden, vinden. Den lytten ind og følge sit hjerte, og gøre det, der virkelig giver mening, virkelig giver glæde. Og jeg tror på, at det er også det, der heler samfundet. Det er ikke bare noget, der heler en selv, altså det er en win-win. Det, der giver mening og glæde fra dybt hjerteplan i en selv, jamen det er også det, der giver mening og glæde i fællesskabet, og det er det, der giver det i verden. Og det er jo ikke på det fysiske plan, er det jo ikke noget, der er ressourcekrævende, fordi der er så få ting, altså der er så få midler, der for eksempel skal til at skabe en årstidsforretning. Altså et bål, en blomsterkrans, vi står i en kreds og synger. Altså det kræver meget lidt egentlig på det fysiske plan, men det kræver noget på det bevidsthedsmæssige plan. Det der at gå ind, og det der ved at finde essensen af det, og det der fuldstændig enkle, hvad er det for en grundelement, og hvornår er det, vi mærker ind i os selv, hvornår er det, vi mærker naturen, hvornår er det, vi mærker hinanden. Og så ligesom lave et ritual, lave et forløb, hvor hvordan skaber man så det rum? Hvordan gør vi det sammen, så det her faktisk opstår, så den her følelse, den tilstand opstår? Og det er jo det meget også handlingerne og ritualerne, det er jo egentlig det, der med at skabe det rum med den næring, den inspiration, den kraft, altså egentlig bringe den kraft ind i verden. Sikke nogle fantastiske samtaler, jeg har haft i dag. Det er virkelig inspirerende at opleve den nysgerrighed, den skaberglæde, og ikke mindst det fællesskab, der er omkring permakultur her på Fejø. Fejø er et smukt billede på, hvordan forandring kan ske, når man taler sammen om, hvad det er, man drømmer om, og når man skaber i fællesskab. Fejø er et vigtigt sted at tale om. Det er et spændende sted at besøge, og det er et nødvendigt sted at støtte, når vi i den kommende tid skal finde ud af, hvordan vi i fremtiden skal bosætte os mere bæredygtigt på denne planet, og vi skal arbejde sammen om at nå de danske klimamål. Flere gange i løbet af dagen har jeg hørt om en fantastisk kvinde, der er i gang med at planlægge en meget ambitiøs skovhave her på Fejø. Jeg har talt i telefon med hende, og hun fortæller, at hun ligesom jeg selv har ambitionen om at skabe en frodig skovhave efter Martin Crawfords model. Vi har aftalt, at jeg meget snart kommer over på Fejø igen og besøger hendes unge skovhave nede ved kirken. Det glæder jeg mig til.